Så skal vi til det. Vi tæller ned på 3. 3, 2, 1, go! Og vi har altså psykologi lægger godt ud foran PF. Og vi har Jus på 3. pladsen. Det ser ud som om Humbug kommer lidt bagud fra start, men altså psykologi. Og så er det drikken! Så skal det drikken! Der bliver bundet af psykologi. Men også om de første på 2. pladsen, der har vi PT i statsrådskab. Ej, der går det lige kørt. Der er nogen, der har trænet det her drej-rundt-teknik, kan man fornemme. Ja, altså fuldstændig vanvittigt. Så hurtigt, man kan dreje rundt. Og vi rammer lige der. Det er fuldstændig løb mellem statskundskab og psykologi. Nej, der er kendring. Der er kendring. Humbug er kendret. Om igen, kammerat. Om igen, kammerat. Kom så. PF vender fast, men psykologi tager os føringen. Der bliver sejlet ind i den forkerte bane fra Just, tror jeg. Ej, den er meget lige, den her. Det er meget, meget lige mellem psykologi og statskundskab. Ej, psykologi falder på vejen op, men er med igen. Og det er psykologien, der vender først. Usædvanligt hurtigt drukket. Man må sige, at statskundskaberen simpelthen ikke var drukket hurtigt nok. Og Humbug kommer ind i ræsen igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Og det her var både statspsykologi. På en klar første plads. Statskundskaberen gik fuldstændig galt ved at dreje rundt. Vi er just på 4. pladsen. Men Humbug jo desværre kendtet. Ej, PC håbløs bagud. Men Humbug prøver at komme tilbage. Psykologi har et solidt forspring på en 4-5 bådlængde, og statskundskabet ved at sejle ind i det forkerte bane, men får rettet op. Det ser rigtig, rigtig godt ud på psykologi. Der bliver bundet fuldstændig vanvittigt på psykologis side. Hallo. I statskundskabet. Hallo. Øllen er i gang. Hallo. Men det er altså allerede stor. Det var sidste års vinder, der ligesom lægger sig i spidsen. Man må sige, at de kan tage på, at de er i hvert fald. Hvor rygende godt kørt. De er stadig igen. Ej! Jura forsøger at arbejde sig lidt ind på en 3. plads. Men statskundskab. Altså, der er ikke helt sving i båden, som jeg ser det. Der er skift og psykologi. Der ser ud til at trække et sikker sejr hjem. Det må vi altså sige. For rygende sikkert kørt. Har Humbug givet op? Nej, det er Humbug stadig i gang. Og faktisk ved at hale ind på en Jus, som ligger på en 3. og 4. plads. Men prøv at se, psykologi har virkelig trænet det med at dreje hurtigt rundt. Ja, det er virkelig en af deres spidskompetencer. Det, jeg er mest imponeret over, det er, når de har drejet rundt, at de simpelthen holder den lige linje tilbage i båden. Det er meget imponerende. Jeg kan ikke se psykologi tabe den her nu. Jeg kan simpelthen ikke se det. Og prøv at se, hvordan de allerede nu nærmest fejrer sejren. De gule kassegatter vejrer i midt. Det er meget, meget smukt. Men der kan stadig gå mange ting galt. Der kan være en, der falder. Der kan være en måge, der angriber. Der er muligheder. Båden kan jo simpelthen punktere ved uheldig omgang med det ene eller det andet. Men psykologi er nu ved at overhale Humbug med en hel omgang. Det er meget tæt. Ja, men det er en meget overlig indsats, at psykologi er ved at tage. Med mindre, der bliver blodet fuldstændig vanvittigt. Jeg synes nok, PF, de forsøger. De gør, hvad de kan. Psykologi sejler mod Humbug. Ligger på en sikker 3. plads. Humbug er, altså, det er fuldstændig Humbug. De er ved at sejle ud af banen. Jeg har aldrig set noget lignende. Og psykologi er inde. Psykologi har vundet. Psykologi har vundet. En stensikker sejr foran på 2. pladsen statskundskab. Jeg kan godt lide Jus og Humbug. Det er også interessant. Ja, en der fantastisk en kamp tilbage. Humbug kæmper derovre med at få Bayern ned. Kom så, Jus. Kom så, Jus. Sæt 3. pladsen hjem. Sæt 3. pladsen hjem, Jus. Godt, kom godt så, kæmper, godt Jus. Kæmpet lige til det sidste. Og Humbug fejrer rundt. Humbug er det er Eddie the Eagle of kapsejladsen. Jeg ved ikke, hvad de har lavet. Har de nogensinde været med før? Ved de overhovedet, hvad de laver? Har de sejlet på så bred en sø? Har men, de drukket en hel øl? Men det er jo synd, når sådan nogle ting sker, men en enkelt lille fejl. Kom så, kapsejlads! Giv Humbug noget kærlighed! Alle sammen, giv noget larm for Humbug! Fuck me, man! Kom så! Kom så, Humbug! Kom så! Kom så, Humbug! Du kan godt nummer 500! Sådan! Humbug er i mål! Tillykke! I har tabt! Stort! Kæmpe stort. Det var helt nummer 2. Godt kæmpe alle sammen. De fejrer simpelthen deres tab som en sejr. Hvor er det smukt. Stensikker favoritsejr til psykologi. Godt gået. De er altså direkte videre i finalen.